Wow. Dygtig, skat. Er du lige vågnet op, boy? Så, kom, skat. Så sidder man der, så kan man ikke rigtig komme andre vegne, hva'? Jeg skal lige have hjælp til at dreje vognen. Skal vi prøve igen? Skal vi lige prøve igen? Wow. Hjælper dig lige. Er du klar? Dygtig. Dygtig. Du er så dygtig. Hvad? Ja, den skubbevogn. Hov. Hej, kommer du frem der? Det er et lidt fjollet, er det? Hej, hej. Hov, hov. Kan du komme ud? Det var godt. Wow. Ja, du skal have noget mad.